Rigtig glad jul fra Hobby Motor, og jeg håber, at I er kommet godt igennem juleaften, og forhåbentlig har lidt planer her mellem jul og nytår. Jeg har lavet sådan en lille slags julegave også, eller måske lidt mere mellem jul og nytårsgave. Så lad os lige komme over i stativet, så skal jeg fortælle jer om det. Herunder, der er alt balladen, var jeg ved at sige. Det, jeg har gjort, det er, at jeg i sensommer og efteråret har optaget 6 videoer omkring det, der er bag ved klædet her. Og det er videoer, jeg tror, de rangerer fra en halv time, 40 minutter til lidt over en time, nogle af dem. Og der kommer en hver dag her fra den 26. i dag. Og så, ja, faktisk sådan, der er en film hver dag mellem jul og nytår indtil nytårsaften. Så igen, glædelig jul, og jeg håber, I får noget ud af videoerne. Hej, og velkommen til Hobby Motor. I dag skal vi starte et nyt projekt. Jeg har købt mig sådan en ældre 2-hestes Brix & Stratton motor. Og ja, jeg har faktisk købt 2. Den anden, den står herovre. Og rød. Og de er købt, fordi jeg vil i gang med et renoveringsprojekt. Jeg har tidligere, gør det også nogle gange stadigvæk, specielt hvis jeg keder mig lidt, renoveret motor, forstået på den måde, at jeg har gjort dem pæne, valgt nogle motorer, der var gode, gjort dem pæne, og givet dem lidt maling, og så sat dem på plæneklipper, eller hvor de nu hører til. Den her, den har jeg tænkt mig at gøre det lidt anderledes med, forstået på den måde, at den her, den skal renoveres til et niveau, hvor den kommer til at se forhåbentlig rigtig, rigtig pæn ud. Jeg har planlagt, at den her, den skal simpelthen skilles ad. Helt, alt skal ud. Ventiler, stempel, pejlstang, det hele, hovedaksel, alt skal skilles ad. Gøres rent, måske sandblæses eller glasblæses, og så males igen. Og sådan, at når den er færdig, så står den simpelthen, som om den er flottere end en ny. Det er i hvert fald målet. Det er ikke sikkert, vi når det, men det er målet. Og hvorfor har jeg valgt den her og ikke den røde? Det ved jeg ikke. Nu vil jeg bare lige starte med den her. Jeg har ikke haft noget af det startet op. Jeg har trukket lidt i den. I får mærke om... den sidder der lidt løs, den her. Om der er lidt kompression i, og det virker der faktisk til at være. Så jeg tænkte, at inden at vi begynder at skille ting af, så kunne det jo være rart lige at tjekke, om der er en gnist, og om motoren i det hele taget kan køre. Så det må vi hellere bare lige så stille komme i gang med. Her er et gammelt J17 LM Champion tændrør. Super godt tændrør egentlig. Det skal vi lige have lagt et sted, hvor det har lidt forbindelse til. Det der, det går i hvert fald ikke. Prøver vi her. Er det bedre? Hvad? Jeg tager lige en magnet. Sådan. Og I skal selvfølgelig også have lov at se med. Vi slukker lige lidt lys, så er det nogle gange lidt nemmere. Zoomer vi jer lige lidt ind her. Sådan. Lad os prøve at se, om vi kan... Vi kan se på, at den her, den står rigtigt. Det er sådan, den kan jo slukkes i gassen, så man kan jo kortslukke noget her. Så vi prøver bare lige at sætte den cirka i midten. Lad os prøve at se, om det her giver noget gnistværk. Jeg ved ikke, om kameraet fanger det, men der er rimelig med gnist i den her. Så det er godt. Det næste. Kompression. Tænder lige for noget lys igen. Ikke fordi, at vi ikke kan løse et kompressionsproblem. Det kan vi. Så skal vi bare have hundet cylinderen. Det gør vi nok alligevel en lille smule, for at være sikker på, at den står helt skarp. Men
hvis der er meget lav kompression, så skal vi også have fat i nogle nye stempler ind og sådan noget. Så lad os prøve at få en idé om, hvad det er, vi har med at gøre her. Det kan også være, at den røde er bedre. Det ved jeg ikke. Men nu prøver vi her. Sådan. Nu sætter vi den her til. Der. Lige der ved at komme for mig op og slås med tændingsledningen. Kan I se noget? Måske. Lad os prøve at se, hvad der sker her. Kan du nu lige komme af her? Så faldt den. Det var lige meget. Den satte sig næsten op på 75. Sorry, den lige smuttede der. Næsten op på 75. På sådan en gammel motor her, der er det længe fint til, at den vil kunne starte. Så lad os prøve at se. Der hvor jeg købte den, han sagde godt nok, han har haft den startet op. Så det håber jeg, at han har. Så vi også kan få lov at høre lidt støj og larm her. Lad os prøve at se den her. Den skal vi have vredet helt om til choker. Hvis vi kan det. Jo, der poppede choker håndtaget ud. Lad os lige få den her spændt ordentligt fast, så den ikke driller alt for meget. Sådan. Lad os prøve at se, hvad der sker her. Ved I hvad? Det var da slet ikke så tosset. Den gik da temmelig fint. Jeg kunne ikke høre noget, der bankede inden for motoren. Det I lige kunne høre, der sagde, det er det her trækstart her. Det er sådan lidt. Men det er de mange gange på de her maskiner. Så skriger de lidt, fordi de mangler olie derinde. Men det skal vi nu nok fikse. Ikke ring. Når vi kigger på datoen på den her, jeg skal nok vise jer det, når det her skjold kommer af. Men den her, den er lavet den 6. i 1. 1970. Så det er en elgammel hund. Så vidt jeg lige kan se på farven her, så er jeg næsten sikker på, at den kommer fra en gudnå plæneklipper. Det er jeg næsten sikker på. Hvis der er nogen, der ved noget andet, så er der nogen, der kan kende den på den knot, der sidder her til remtræk, så må I gerne lige give en besked ned i kommentarfeltet. Men jeg er næsten sikker på, at den kommer fra en gudnå klipper. Ved I hvad? Det er starten på den her. Det første, vi skal have gjort, er, at vi skal have tømt væsker af, olie og benzin. Og så skal vi simpelthen begynde at have noget skilt ad. Så lad mig lige sætte op til, at vi får tag noget olie og benzin ud af den her. Så lad os se, hvad der. Hvor man skal lige passe på, den er stadigvæk lidt varm her. Lad os prøve at se, om hvad vi kan få ud af herligheder her. Jeg vil lige have mig en klud. Det ser ikke helt værst ud. Det er ikke nyt. Det er det ikke. Bevares. Men det er delme heller ikke. Nu skal jeg lige zoome jer godt ind, så I kan se noget her. Det er heller ikke super sort. Det er det ikke. Ikke dårligt. Vi kan lænde lidt på oliepåfyldningen her. Der kommer lidt noget med ud, men det er. Det virker til at være luft, altså luftbobler. Det her, I kan se, der er i farven her. Det ser ikke ud som om, at der kommer metalstykker med ud. Men det er der i hvert fald en måde at teste for. Det gør jeg simpelthen med sådan en magnet her.
Så kigger vi lige her. Nej. Ikke noget, der er værd at skrive hjem om. Eva, den får lige lov til at stå og dryppe færdig. Og så skal vi lige have taget benzinen ud af tanken også. Jamen, så er al olien drænet ud. Og når nu motoren ikke var så varm, så tager det altså lige lidt længere tid. Jeg rækker lige ind over jer her. Så vi skal lige have benzin ud også. Og der bruger jeg bare min oliesuger. Og når det er benzin, så skal der ikke så meget til, så kan man lige gøre det med pumpefætteren her. Så. Så er tanken tom. Jamen, så kan vi faktisk godt begynde og få den her skilt ad. Og jeg vil simpelthen blot starte, hvor man nu starter luftfilter, karburator, trækstartskjold, køleskjold, alt det der. Så lad mig lige få sat op til, at vi får startet på det. Så er der noget løst, den der. Skal vi se, om det her det ikke kommer af. Gjorde det. Så lovede jeg jo egentlig at vise jer, hvordan man kunne se alderen på sådan en Brix og Stratton motor. Og håber kameraet kan fange de tal, der står her. Jeg tror lige at prøve at stille den sådan her på en eller anden måde. Så lige få zoomet ind, så skal jeg nok lige prøve at forklare, hvad der er hvad. Sådan, tror jeg næsten, at det står så. Så skal tingene lige stå stille her. Så. Hurtig forklaring. På Brix og Stratton, der sidder sådan en hel serie af numre. Og de første 5 eller 6 cifre, det kommer på, hvor gammel den er. De ældre, de har 5 cifre. De nyere, de har 6 cifre. Det er modellen. Så har man en med 4 tal. Det er typen, og så har man sådan en kode, der sidder her. Det er en tocifret. Det kan, og der kan også være bogstaver blandt andet. Den kan godt hedde H1 eller B1. Her hedder den 01. Nummeret, der sidder her, det er en datokode. Og de første 2 tal, der står i den her med, hvad er der, 2, 4, 6, 7, der kan også godt være 8 cifre, men den sidste blok her, de første 2 tal, det er årstallet, den er lavet. De næste 2, det er måneden, og de næste 2, det er dagen. Så den her motor, den er lavet den 6. januar 1970. Så det er en ældre dame, den her, det er det. Men de gamle Brixer, det plejer ikke at stoppe dem, bare fordi de har lidt over på banen. De sidste cifre, der står her, her står kun 1, men der kan også stå nogle bogstaver her. Det er koden på fabrikken, der har lavet den. Og den kender jeg ikke. Jeg ved ikke, hvad fabrik nummer 1 er. Der kan også stå ZA eller XB eller sådan noget. Og de der koder der, dem kender jeg altså ikke. Men det er måden, man læser datoen på sådan en på her. Så den her, den er faktisk lige knap 2 år yngre end mig. Så den har da nok set en del i sin tid. Men vi må hellere fortsætte med at få skilt ad. Vi tager lige luftfilteret her. Dejligt. Jeg skal lige have vendt skærmen her, så jeg kan se, hvad I ser.
faktisk ikke, fordi I kan se så meget. Jeg tog luftfilteret af, sorry. Der står herinde, at man skal gøre det her rent. Og hver 25. time. Nu må vi hellere se, om vi kan bevare. Hvad har vi så? Carburator. Carburator. Yes. Der sidder, for den her vent, så vi også kan se noget. Sidder to forholdsvis kraftige skruer her. Og dem skal vi lige prøve at se, om vi kan få løs på en eller anden måde. Ja, den der, den gik meget godt. Så er der den anden. Det kan straks være værre med den, det kan jeg godt sige. Kan vi få noget derind? Jeg har sådan en sjov fætter her, der måske kan hjælpe. I sådan en skruetrækker, der ser sådan her ud. Kan den komme derind? Nej, det kan den ikke. Så må vi se, om vi kan snyde os til det med en almindelig skruetrækker her, uden at få for meget ødelagt. Der findes et Brix & Stratton værktøj til det her, men ved I hvad? Jeg tror bare med lidt tålmodighed og lidt sådan. Og sådan foregår det altså, når man skal have den her. Nu skal bare vente til den skal på igen, det er endnu værre. Jeg vil lige skåne jer for det, og så tænder jeg igen, når karburatoren den er løs. Så kom karburatoren løs. Så har vi en stilforbindelse her, det er til stopfunktionen. Vi skal lige se, om vi kan få manøvreret ud her. Ja, kan jeg lige trykke på den, og så måske lige med en tang. Sådan. Og så har vi en fjeder, der sidder her. Jeg vil lige gøre et godt gammelt trick. Når man nu skal til at samle sådan noget her igen, så kan der godt blive lidt tvivlsspørgsmål om, hvor tingene sidder hen. Nu gik den der af, men det var nu mere den fjeder her. Den sidder der. Sådan. Så har vi... Tag lige et overbliksbillede der. Så lige med telefonen. Tag nogle billeder, hvis I selv skal i gang med sådan noget her. Det gælder også, hvis I har fået noget skilt af, I kan se det her, det begynder da at blive lidt langhåret. Jamen, for dalen, tag endelig nogle billeder. Så er man godt kørende, når man skal have det samlet igen. Jeg vil også lige gøre det med, den måde, som den her fjeder her, den sidder på. Den sidder nemlig på den der. Når man skal til at samle sådan noget igen, se, nu tager vi den her af, ikke? Men så skal jeg samle igen. Jamen, sad den så sådan her, eller sad den sådan her? Nu ved vi, hvordan den sad. Den her, den ryger lige tilbage i laderen. Ja. Så har vi hele vores carburator her, og tank. Det stiller vi lige herover til siden. Hvad skal vi så? Udstødning. Det er altid spændende, hvad der sker med den. Fordi den er jo temmelig rusten, sådan en. Det er den. Så skal vi lige bruge en hammer. Der sidder den her. Skal jeg lige have det her vendt, så I rent faktisk kan se noget. Den her, den er skruet ind i cylinderblokken. Men der sidder sådan en krans med de her tænder her. Håber I kan se den, kan I det? Nej, ikke for... I kan lige skimpe den her. Og den skal vi lige prøve at se, om vi kan slå på. Om vi kan få den til at gå løs. Jeg tror lige, vi giver den lige lidt rustolie først. Det skader i hvert fald ingenting. Sådan. Så prøver vi lige at... få den her løs. Det var det nemme. Så det her, det kan godt blive det svære. Fordi den vil garanteret ikke af den der. Så lige vi prøver at blive ved med at slå på den her.
den vil garanteret ikke af den her. Jo, sørme jo. Ej, hvor godt. Normalt så, ikke normalt, mange gange så er man simpelthen nødt til at skære den her af. Og skære gevindet. Fordi det her, det ruster fast herinde. Det gjorde den ikke her. Det var dejligt. Så skal vi så. Jeg tror, at vi skal have svinghjul af. Den her, den skal der lige et stykke specialværktøj til. Derfor jeg zoomet alt for langt ud. Sådan der. Den her. Der skal lige et stykke specialværktøj til. Her er værktøjet, og det er sådan et, der går ovenpå her. Så kan man sætte en nøgle på her. Og hvis man skal have noget modhold herinde, så er det altså, skal I dem lige passe på, at I ikke får knækket de vinger her. Nogle af dem er i alu, og nogle af dem er i støbejern. Men pas på, de har det med at knække. Så den måde, jeg gør det på, jeg bruger altid en lille sag som den her. Eller man kan også bruge en på luft, det er sådan set lige meget. Men nu skal I se, nu skulle det gerne komme af her uden en helt store ballade. Sådan. Den skal vi også i på et tidspunkt, den her. Så har vi en skive, der sidder her. Så skal vi have vores svinghjul af. Og til det igen, i hvert fald fordi jeg finder, nej, prøv lige lidt, vi tager vores tændspole af først, tror jeg. Så kommer vi ikke op og slås med den. Hvor sidder den? Den sidder der. Så kommer vi ikke til at rive noget på tændspolen. Så skulle det her gerne lige kunne på en eller anden måde lige hoppe af. Men vi har noget ledningsværk her, som godt kan gå hen og drille os lidt. Fordi det sidder nemlig inde i motoren. Så den har jo patina, den her. Så den her, den går ind til motoren. Lad vi lige hænge her lidt. Vi skal den her af. Der skal vi bruge noget andet værktøj også. Ja, en god gammel luftmejsel og en brækjern eller en stor skruetrækker. Det er ikke fordi, man skal lægge så meget pres på. Man skal bare lige have løftet svinghjulet lidt. Det kan sådan lige give sig lidt. Så med lidt held her. Så. Hey, det kom løs helt af sig selv. I var godt. Så er vi da fri fra at skulle til at blive voldsomme der. Se, her kom vores. Nå, hvor havde jeg ellers? Her var noten. Jeg har lige lined op til, at vi skulle bruge luftmejselen, men det skal vi ikke så. Herinde bagved, der sidder platinerne. Dem må vi hellere lige få kigget ind til også. Så sidder der sådan noget fugemasse her. Sådan. Her sidder platinerne. Og men jeg er altså ikke meget for at skal rode i. Men dem er vi altså nødt til at skal have af den her gang. Så vi kan gøre det sådan der. Fordi vi skal have det her gjort rent og malet. Og, så det bliver nok min store udfordring. Fordi jeg er faktisk ikke vant til at arbejde med platiner. Men, det går. Kan man blive her? Så tager vi den her. Der sidder sådan en bøjle til kondensatoren her. Og så sidder der en. Vent lige lidt. Jeg tror, vi tager dem alligevel. Sådan. Der kom den her. Sjovt. Det er forbundet der. Det kan vi lige herover.
Så har vi den her. Yes. Vi ser, om vi kan få ledningerne ud her, uden at ødelægge for meget. Sådan. Så. Af med dansk i. Og så sidder der sådan en lille... Se, om vi kan tage den tang her. Den sidder lige her. Der. Det er egentlig den, der... Hvad skal jeg sige? Laver den mekaniske bevægelse til at åbne og lukke platinerne. Så... Yes. Hvad skal vi så? Skal vi have et topstykke af? Det tror jeg. Jeg vil lige løsne de her med hånden. Nej, jeg vil ingenting, vil jeg. Jeg tror lige, at vi bruger lidt slag i stedet for. Lad os se, hvor er vi henne. Størrelsesmæssigt. Halvtomme, den var der. Så skal vi lige holde styr på de her bolde, om der er nogen, der er længere end de andre. Så det var der. Så de to her, der sidder der ved udstødningen, så er den her garanteret også længere. Yes, det var den også. Og så alle de her kortere. Det gør jeg lige ved, at jeg lader de her tre sidde i, og så tager jeg et billede mere. Fordi så ved jeg, at det er de tre, der skal sidde der. Der er de lange. Lige så fint. Hold da op, den er pæn indeni. Kom med herhen og kig da. Prøv at se her. Der er godt nok ikke meget koks her. Det er der ikke. Hold da op. Det er godt nok flot indeni. Ja, dejligt. Kommer der lige en toppakning her. Den var der. Ved I hvad? Det er faktisk den gode gamle. Jeg tror næsten den kan genbruges, hvis vi er heldige. Så. Der er et... En PCV-ventil. Hvad skal jeg med den? Hvad skal jeg med den? Det er nok en 3/8 del, kunne jeg forestille mig. Nej, det var det ikke. Hvad er det så? 5/16 del. Yes. Nå. Der er ikke plads til den der. Kan vi tage den med den her? Det kan vi, ja. Pakning med. Det var dejligt. Så har vi nogle ventiler herinde, som vi skal have ud. Og de kan altså godt være lidt sjove. Jeg skal lige hente min... eller kan vi gøre det? Uden måske? Nej. Tror jeg ikke. Jeg henter lige min ventiltang, eller fjedertang. Så har jeg fået placeret min ventilfjedertang her. Så må vi lige se, om den kan gøre det. Det er ikke altid, der er nok plads herinde til at få de her... Nej, det er der altså ikke. Nå,
Ved I hvad? Yes, det er noget med nogle skruetrækker og noget at få løst noget. Og så skal jeg nok lige vise jer den lille plade, der sidder hernede i bunden bagefter, når den kommer ud. Så har jeg moslet og noget. Det kan godt være sådan lidt trælser for de her ud. Nu skal jeg prøve at vise jer, hvorfor. Der sidder jo de her to fjeder. Dem håber jeg, at kameraet kan fange. De sidder herinde. Ventilfjederne. Og de er jo lavet til at tilsikre, at ventilerne kommer tilbage på plads på det rigtige tidspunkt. Eller når de kan gå tilbage, så bliver de holdt tilbage med fjederens kraft. Men nu har jeg fået løsnet den her, så nu kan jeg tage en, i det her tilfælde, en udstødningsventil ud. Den ser sådan her ud. Og så kan I se, der sidder ligesom sådan en krave hernede. Og nu skal jeg lige grave den her fjeder ud, hvis jeg kan. Nå. Splitte det hele ad. Der kom den. Skal I bare se. Så hernede, det er den der lille låsering, der er problemet. Fordi den bliver låst fast sådan her. Det håber jeg, I kan se der. Og når den skal løs, så skal man have den derover og så ned. Men man har jo hele tiden fjederen, der trykker ned her, så det kan godt, blive lidt et døje, det kan det. Vi sætter den der ud, og så skal vi se, om vi kan få en indsugningsventil her. Om den vil. Kommer også her. Ser meget, meget fin ud. Det gør den. Meget fint. Og ja. Skal vi lige se, om der er forskel på de her to, og det er der. I kan se, at den ene den er kraftigere end den anden. Og det er vores, skal jeg lige se, ja, der. Vores udstødningsventil, den er kortere, så den stiller vi derover. Vores indsugningsventil, den er lidt længere, eller fjederen til indsugningsventilen er lidt længere. Så den sætter vi derover, og her var, jeg sætter stemmel derfra. Sådan. Her var låsen til den anden ventil der. Sådan. Så sætter vi det derovre. Så begynder det snart at ligne noget. Det gør det. Vi har den her fætter her, som trækker en rem, eller hvad det er, den gør. Og den skal vi have af. Og så tror jeg faktisk, vi kommer til at skal bruge en aftrækker. Så jeg får lige løsnet de her sætskruer, der sidder. Der sidder en der, og vi er jo heldige, vi har kun en for den her løsnet. Og så sætter jeg en aftrækker på, og så kan vi lige tage den her af sammen. Her er min aftrækker, og det er så dejligt. Der er et lille hul her i forvejen, som vi kan bruge, regner jeg med. Og så skal vi bare lige have sat den her i position. Sådan der. Sådan. Så tror jeg, den er der. Så skal vi bare lige have fundet en nøgle til den der. Hvad størrelse er det? 13 mm måske? Nej. 14? Yes, 14 mm. Og lad os prøve at se, hvad der sker her. Her skal man jo nogle gange bruge lidt kræfter. Ej, den kommer rigtig fint, den her. Lige se. Lige sæt den her i sin modhold. Den er grov. Jeg kan ikke sætte noget som helst i sin modhold. Nå. Nå. Jamen ved I hvad? Så prøver vi bare en anden angrebstaktik. Gør vi. Fordi her er en 14'er top. Og her er en slagnøgle. Prøv at se, om det. Når man laver sådan noget her, så er det altså forholdsvis store kræfter, der er på spil, så husk så noget her. Og pas på fingrene. Et stykke rem, trække fætter, men jeg er nu ikke sikker på, at den skal på igen. Grunden til, at vi skal have den af, det er, at vi skal have hele den her bagplade af, hvor den skal trækkes ud over her.
inden at vi begynder på det, så vil jeg lige tage min stålbørste her, og så lige gøre den her ren hele vejen rundt, simpelthen for at hjælpe os med at trække ud over her. Så, lige lidt. Der var jo sådan en lille dækplade her. Den kan vi heller lige få af også. Vi sætter den her på plads igen, så ved vi i hvert fald, hvor den hører til. Ja, den gør jeg lige ren. Det vil jeg lige skåne jer for. Det larmer royalt med den der. Så når den er ren, så tænder jeg igen. Så kan vi begynde at tage noget af her. Inden at vi gør det, så tror jeg... Hvad tror jeg? Kan vi det? Kan vi slikke den sammen her? Ja, det kan vi sgu. Fordi der er olie dernede. Ellers det kan det til at suge ud over det hele. Ja. Igen her, så bliver de her lige tjekket, om de er lige lange. Åh, det er de. Det var dejligt. Oh, det var egentlig sætskruen, jeg havde her. Den kan vi lige få sat på plads her. Så. Så er der styr på den. Jamen, nu burde tingene jo faktisk kunne komme fra hinanden her. Med lidt hjælp og lidt skub og lidt passen på, fordi han vil jo helst heller ikke ødelægge noget her. Nu vil lige prøve at tappe lidt på den med en plastikhammer. Der sidder sådan to tapper her, som godt kan binde lidt. Den er lidt løs her. Den er overhovedet ikke løs herover. Lad os lige prøve at introducere en lille smule varme her. Ikke meget. Lige nok til at tænke måske lige giver sig en lille bitte smule. Så det var da dejligt. Skal man lige, man kan godt lige gå ind på flansen her, men jeg vil egentlig helst undgå det, hvis jeg kan. Fordi der er jo en pakning herinde. Den kunne jeg jo godt tænke mig, hvis vi kunne redde. Men det er ikke sikkert, vi kan det. Så her, den har vores pakning det. Da-da. Ja, den er ikke helt ødelagt. Godt. Yes. Så er vi faktisk ved at være derinde, hvor det bliver alvor. Den er faktisk rigtig, rigtig fin, den her motor indeni. Det her nede. Det er jo alt det her snask fra gammel olie, og tro mig, her er ikke ret meget i forhold til, hvad der kan ligge i sådan en her. Så lige vi... Så skal vi have fundet toppunktet på motoren, og hvis vi er heldige, så sidder der et mærke der. Så
Skal vi prøve at se, om vi ikke kan få den drejet rundt, sådan at tingene liner op der. I hvert fald ikke. Det var der. Ja. Jo, nu kan jeg se det. Det var bare fordi, I skal lige se det her også. Så gør vi det bedst sådan der. Jeg tørrer lige fingrene, ellers så får jeg fedt kameraet fuldstændig ind. I kan bare se. Vi lige zoomer jer lidt. Jeg tror, vi kan godt gøre det på zoom. Håber jeg. Der sidder, man skal lige kigge efter. Der sidder selvfølgelig en prik her. Den er meget tydelig. Men så her på den her, det her tandhjul, der sidder en streg. Den sidder lige der. Den er ikke specielt tydelig. Men den er der. Den streg skal altid line op for den prik. Så ved vi nemlig, når det er sådan, så kan vi lige tage vores aksel herud. Den kommer lige her. Lille sød knastaksel. Så kommer der to tapper her. Og dem vil jeg lige... Godt nok flotte. Prøv lige at se her. Der er. Vi zoomer lige ud. Zoom ud. Der er stort set ikke nogen slidmærker på den. Fantastisk. Og den her, det var udstødningen. Så det vil jeg lige... Den vil jeg lige mærke med et X. Sådan. Så ved jeg næste gang, at vi kommer til den her, at det er udstødningen. Og bare lige for at være sikker, så giver vi indsugningen et I. Sådan. Så er der styr på dem. Hvad kan vi så? Så skal vi jo egentlig have taget vores pejlstang af. Så nogen, der undrer sig over, hvad det her det er for en hørad, så er det faktisk det er den, der sørger for, at olie bliver plasket rundt inde i motoren. Der er ingen oliepump på sådan en her, så der er ingen olietryk. Men derfor skal olien jo stadigvæk plaskes rundt. Det skal op og sætte sig på stempelvæggene og skal smøre lejer og sådan noget. Og det er faktisk den her, der gør det. Det er et meget, meget simpelt og egentlig okay system til små motorer. Så vi skal have noget løsnet her. Og så prøver vi at se, hvordan I kan se bedst. Er det sådan her? Det tror jeg. Jeg skal lige have fundet en... der ser sådan et stykke låseblik her. Det skal vi lige have gnavet ud, sådan at vi kan komme til de her to bolde, der sidder herinde. Så er jeg lige ved at få løsnet det blik her. Det starter jeg lige med en lille mejsel. Så skal vi se, om vi kan få det rettet op med. Ja, skal den have lidt mere mejsel, den her? Sådan. Så prøver vi lige at... Kan du nu komme herned igen? Sådan. Hvad størrelse top skal vi bruge her, tror I? Den virker en lille smule stor. Jeg tror måske, vi skal have en tand ned. Er det 3/8 del, det her? Nej. Så skal det jo være en 7/16 del. Ja, det må det jo være. Og til det der skal vi bruge en lille skrællenøgle. Den her. Og jeg håber, I kan se med her. Så. I kan ikke sende den finger lige nu, det ved jeg godt. Der er ej at gøre ved det. Så.
problem her. Der kom den ene. Så skal vi lige have den anden her. Det er jo dejligt fedt, at han så. Se, nu kommer bunden af pejlstangen også her. Så skal man lige holde styr på, hvor låseblik ligger i forhold til den her finger her. Og kan vi se noget her med det samme? Kan vi godt. Prøv lige at se, hvor fin. Ingen ridser, ingenting. Dejligt. Så burde vi jo faktisk kunne køre vores stempel op i top, sådan der, og fortsætte ned, sådan at den bare kommer med op her, inden vi gør det. Fordi jeg kan se, der er ikke rigtig nogen mærker på stemplet her. Det er der ikke. Så vil jeg gøre det, at jeg vil lige ridse lidt, så jeg kan finde noget at ridse med. Det vil jeg gøre her. Er det noget, der skader noget det her? Nej, det er det ikke. Sådan. En lille pil. Og den går ud mod svinghjulsiden. Ikke? Jo, svinghjulsiden. Så det husker vi. Når vi skal sætte det her i igen, så skal pilen pege den vej. Så lad os prøve at se, om vi kan få noget til at komme op her. Kan man nogle gange være heldig. Der var den. Sådan. Et stykke Brix og Straton stempel. Med pil. Hvor ligger vi den? Ligger vi herover. Sådan. Og så skulle vi faktisk gerne kunne tage vores hovedaksel ud her. Da-da. Det var tingene ser faktisk rigtig, rigtig flotte ud. Prøv lige at se her. Ikke en ris af nogen slags. Ej, hvor godt. Altså er det været et døje at skulle til at have fundet en anden. Nu sker der så det, at nu skal tingene gøres rene. Og det gør jeg på flere måder. Noget af det smider jeg simpelthen over i min benzinspand. Og så får det lov til at sidde og sovs der. Indtil at så meget olie og ting og sager er væk. Så det går der altså en del tid med. Alt det, der skal males, det skal jeg lige have taget stilling til, hvor meget det er. Men det skal selvfølgelig også gøres rent. Og så skal det sendes ud, og jeg tror, jeg får det glasblæst, for at få det sidste rust af. Og så må vi se, hvor mange ar der er i metallet, om vi skal til at spartle også og sådan en gang. Men det, nu kommer vi lidt foran os selv. Så, men rengøring, det gider jeg ikke at kede jer med, fordi det er bare en pensel, og så tager det nok også lige et par timer, inden jeg er igennem det her. Så vi stopper videoen for den her del, i hvert fald her, og så når vi mødes igen, så har tingene gerne gjort rent, og så skal vi have besluttet, hvad vi vil have sendt til maler, hvad vil jeg sige til glasblæsning, og hvad vi selv skal gøre. Og vi skal også have skilt karburatoren ad og få den renset. Så indtil vi ses igen, som sædvanligt, så må I have det rigtig godt. Hej!